Ani. Sí. Sí. Ej, er hun fin. Og den der, ja, den skal vi have op og hænge. Men den venter vi lige en lille smule med. Denne her, den skal jo sådan se. Jamen, jeg kan ikke gøre det hele. Jeg skal sidde her og køre kamera. Nej, hvor er de fine. Hvor er de fine. Se, dem kan vi lægge her, Daphne. Og se, 1, 2, 3.